Hold fuldstændig. Ja. Ja, men er det ikke rart? Nej, det er her i hulen står man svid i hele dagen. Sådan en scheiss tunika. Det er bedst. Tavlig stof i kraven giver skæg pest. Her i ulden står man stadig hele dagen. Feltgrav lort. Tunika. Regimentet stiller krav til kvalitet. Tysker bras. Dyrt som skidt. Præcision og håbløs, det er lige fedt. At the front, køb nu lidt. Se de andre, skøn jer, grin af dem. Regimentet skamplet titter frem. Her i bingsen vil vi have kvalitet. Please respect. Giv os et. Alt vort mandskab står så stramt i stilbestand. Gør honør, herre major. Psykologen tænker højlydt interessant. Hovedet fuld af mulden jord. Diagnosen lever fejligt her. ADHD gemt bag hver en dør. Alt for mandskab står så smukt og elefant. Bomme